Lige et lille praktisk tip. Jeg bruger rigtig meget at have noget billig håndcreme ude i mit atelier. Både til faktisk til at vaske fingre i, men også til at smøre dem i løbende undervejs. For hvis du er god til at smøre dine hænder undervejs, så kommer malingen ikke ind i dem. Særligt hvis du laver sådan noget som det, jeg lige har været i gang med derovre, hvor man maler med fingrene, så er det vigtigt, at du passer på dine fingre og får malingen af sådan løbende undervejs. Det er noget rigtig skidt for din krop, hvis du maler en helt lang arbejdsdag, hvor du rent faktisk bare får mere og mere maling på. Og så det, der ikke så mange, der måske ved, det er, at hvis du nu har malerester siddende fast, og de er svære at få af, så er det bedre, at du vasker dine hænder. Du er selvfølgelig nødt til at tage grovvasken med almindelig vand. Men så lad være med sådan noget som opvaskemidler, det er heller ikke godt for fingrene. Så tag i stedet for og glid dem rigtig godt ind i sådan noget et eller andet billig håndcreme. Og så tør det af med en vaskeklud. Sådan får du de der små malerester, der godt kan sidde fast, særligt herinde ved neglene. Sådan får du det bedst muligt af, mest skånsomt for fingrene. Særligt hvis du hører til den store gruppe af grisebasser, der godt kan lide at male med hænderne, ligesom jeg godt kan. Det er min måde at prøve at passe på fingrene og kompensere lidt for mine dårlige vaner. Så pas på dine hænder, og det her er sådan et tip til, hvordan du bedst muligt får malerester af, når det står fast.